Kulhydratets rejse gennem fordøjelsessystemet. Det hele starter, når vi ser, dufter eller tænker på mad. Straks bliver der sendt signaler til munden om at producere mere spyt, hvilket primært sker ved vores 3 par store spytkirtler. Men der findes også mange mindre spytkirtler rundt omkring i mundhulen. Spyttet består af mucin og amylase, og der dannes omkring 1,5 liter i døgnet hos et ret voksent menneske. Mucin bliver til slim, når det blandes med vand, og hjælper med at opretholde vores slimhinder. Men det gør også maden nemmere at sluge og få ned gennem spiserøret. Amylase er et enzym, som spalter stivelse til mindre polysakkarider og til disakkaridet maltose. Det fungerer ved pH'en 7, hvilket er spyttets pH, og det stopper derfor med at fungere, når det når mavesækken, som har en meget sur pH. Udover enzymet og mucin spiller tænderne også en væsentlig rolle. Tænderne tykker mekanisk maden i stykker, og jo mere man tykker sin mad, desto flere næringsstoffer optages i sidste ende. Maden er nu klar til at blive sunket. Maden presses bevidst bagud via tungen, og for at maden ikke ender det forkerte sted, bliver der lukket for næsehulen via den bløde gane, og synkerefleksen lukker for luftrøret via strubelåget. Så snart maden har passeret, åbnes der igen for disse. Peristaltikke spiserøret fører maden ned mod mavesækken med en sådan succes, at man kan stå på hovedet, og det vil stadig foregå korrekt. Spiserøret har desuden selv en masse slimproducerende kirtler, der hjælper maden med at glide ned. Når maden så når mavesækken, løsnes lukkemusklen, og rejsen fra munden til mavesækken tager omkring 10 sekunder. Når maden kommer ned i ventriklen, produceres mavesyre, som med andre fordøjelsesenzymer medvirker til, at føden nedbrydes yderligere. Mavesyren har en pH-værdi på 2, og mavesyren består primært af saltsyre. Ventriklens muskulatur sørger for at ælte maden sammen med mavesyren. Dette gør, at føden, som nu kaldes mavevælling eller thymus, bliver flydende. Mavevællingen lukkes ud i maven i små portioner og ledes videre til tyndtarmens øverste del, altså 12-fingertarmen. I ventriklen kan spytamylasen ikke fungere ved den lave pH, der vil dog alligevel blive fordøjet lidt stivelse, i det føden i mavesækkens øverste del vil placere sig på en hensigtsmæssig måde, der beskytter spytamylasen med det lave pH. Tyndtarmen er 3-4 meter lang og opdelt i 3 slags afsnit. 12-fingertarmen, duodenum, og resten af tyndtarmen, der er delt op i den øvre del, jejunum, og den nedre del, ileum. Det er i tyndtarmen den største nedbrydning af næringsstofferne, og dermed også kulhydrat sker. Der indgår 3 organer i nedbrydelsen af næringsstoffer. Bugspytkirtlen pankreas, leveren hepar og galdeblæren vesica biliaris. Denne bliver ikke gennemgået, da den ingen relevans har i forhold til nedbrydning af kulhydrater. Leveren hepars funktion i fordøjelsen. Når kulhydrat er blevet til monosakkarider, fedt til glycerider eller fedtsyre og proteiner til aminosyre, bliver de optaget i kroppen. Kulhydrat og protein kommer via portårssystemet til hepar, og fedtet går via lymfesystemet direkte til blodet. Medicin, alkohol og andre skadelige stoffer optages også til hepar. Hepars primære opgave er at rense blodet for skadelige stoffer. Den er kroppens største kirtel med en vægt på 1,5 til 2 kg. Den er delt op i 2 leverlapper. Hepar får 70% af blodet fra V. protea hepatis, og A. hepatica leveren leverer de resterende 30% til leveren. Hepar skal sende en passende mængde af det, vi har indtaget videre til kroppen. En af dens meget vigtige roller er at sørge for glukose i hjernen. Hepars funktion i omsætning af monosakkarider er glukose, fruktose og galaktose. Dannelsen af fruktose og galaktose til glukose. Sender glukose videre med blodet til cellerne. Omdanner glukose til glykogen og deponerer dette til senere. Leverer glykogen til glukose, hvis blodsukkeret falder, og omdanner mælkesyre og laktat til glukose. Her omdannes også fedt og protein. I duodenum vil enzymet amylase spalte stivelse for polosakkarider til disakkarider, det vil sige at stivelsesmolekylet, der indeholder 1000 glukosemolekyler, nu spaltes til 500 maltosemolekyler. 2 glukosemolekyler, der er sat sammen. Da maltose stadig er for stor til at kunne optages til blodbanen via tarmvæggen, vil der ske yderligere nedbrydning længere nede i jejunum,
og den øverste del af ilium. Her vil maltose blive spaltet. Lige så vil der ske spaltning af sukrose og laktose. Alle disse tre er disakkarider. De vil blive spaltet til monosakkarider af 3 enzymer: maltase, sukrase og laktase, der alle kaldes disakaridaser. Til slut efter spaltning vil det ende med, at der er 3 monosakkarider, glukose, fruktose og galaktose, der nu kan absorberes gennem tarmvæggen til blodbanen. Her vil blodsukkeret stige, og ved hjælp af hormonet insulin vil kulhydraterne nu kunne optages som næringsstoffer til kroppens celler. Bugspytkirtlen pankreas funktion i fordøjelsen. Pankreas har en endo- og en ekokrin funktion, da den både har til opgave at danne bugspyt til fordøjelsen og hormoner. Ved den eksokrine funktion danner pankreas bugspyt til 12-fingertarmen duodenum. Dette kommer i duodenum via udførelsesgangen, som kommer fra galdeblæren. Vi danner 1-2 liter bugespyt i døgnet. Vores bugespyt består af vand, H2O, hydrogenkarbonat, HCO3-, som neutraliserer syre, enzymet amylase, som spalter kulhydrater til monosakkarider, så de kan optages i kroppen, lipase, der spalter fedt til fedtsyre og monoglycerider, trypsinogen, som er et forstadie til trypsin. Dette bliver aktivt i duodenum. Ved den endokrine funktion danner pankreas hormonet insulin, glykagon. Inde i pankreas ligger der små klumper af celler, som er spredt mellem dem, der danner bugspyt. Disse klumper af celler hedder de Langerhanske-øer. Her er der både alfaceller, som danner glykagon, som bruges til at holde vores blodsukker tilstrækkeligt højt mellem måltiderne, så det også er stabilt der. Betacellerne danner hormonet insulin, som er det eneste hormon i kroppen, der kan sænke vores blodsukker. Man kan sammenligne insulin med en nøgle, der låser nøglehullet receptoren på cellen op, så sukkeret monosakkariderne kommer ind i cellen. Efter tyndtarmen kommer tyktarmen. Tyktarmen hedder på latin colon eller intestinum crassum og er placeret imellem tyndtarmen og endetarmen. Imellem tyndtarmen og tyktarmen er der en lukkeordning med klapper, der åbnes af den peristaltiske bølge og forhindrer indholdet, der netop er kommet fra tyndtarmen, i at løbe tilbage. Tyktarmen består af 2 muskellag. Yderst er der længdegående muskler samlet i 3 bundter, kaldet theania. Disse kan ses som strimler på langs af tyktarmen og er altid let kontraheret, hvilket medfører, at tarmen buler ud imellem dem i udposninger, kaldet havstreg. Under dette muskellag er der et ringformet muskellag. Det ringformede muskellag danner 2 ringmuskler. Den indre ringmuskel, der består af glat muskulatur, styres af det autonome nervesystem, imens den ydre ringmuskel er af tværstribet muskulatur og er viljestyret. Der er i begge ringmuskler en vis spænding eller tonus, der sørger for, at afføring eller fæses holdes inde til et passende tidspunkt. Inderst i tyktarmen er overfladen dækket af slimhinde og har næsten ingen folder og sparsomme vilje. På overfladen er der slimproducerende celler, men ingen enzymer, da alle næringsstofferne på dette niveau er optaget. Maden, der når til tyktarmen, indeholder vand, mineraler, døde og levende tarmbakterier og ufordøjelige dele af føden. Heriblandt cellulose, eller i daglig tale fibre, der er opbygget af uforgrenede kæder af glukose. Fra tyktarmen bevæger fæse sig mod rektum eller endetarmen, der er afslutningen på fordøjelseskanalen. Rektum har en udvidelse, ampulla rectum, hvor der i væggen er placeret strækreceptorer. Disse sender sanseindtryk til defektionscentret. Så vil peristaltiske bevægelser presse fæses mod anus, og den indre ringmuskel afslappes. En somatisk refleks lukker samtidig den ydre ringmuskel, så vi selv kan styre, hvornår tømning af tarmen skal ske. Er tidspunktet ikke passende, kontraheres den ydre ringmuskel, og peristaltiske bevægelser presser afføring tilbage mod endetarmen og tyktarmen. Man kan nu via viljens kontrol tømme tarmen på et belejligt tidspunkt. Nielsen, Olof Falkenberg og Bøjsen Møller, Mette J. 2012, Anatomi og fysiologi, hånden på hjertet, Munksgaard, København. Nielsen, Olof og Springborg, Annie, 2011, Biokemi og genetik, 5. udgave, Nyt Nordisk Forlag, Arnold Busk.